Tidligere har vi snakket omkring betalingsbalancen. Groft sagt så var en meget stor del af betalingsbalancen, det vil sige handelsbalancen, forholdet mellem et lands eksport og import. Lad os prøve at dykke ned i Danmarks handel fordelt på forskellige lande. Her kan vi se, at i 2007 så gik størstedelen af eksporten til EU-lande. Og størstedelen af den danske eksport kom også fra EU-lande. Det land, som Danmark eksporterede mest til, det var 17% af vores totale eksport gik til Tyskland. Og 21, næsten 22% af den totale import til Danmark kom fra Tyskland. Det kommer måske ikke som den store overraskelse, da Tyskland jo er nabo til Danmark. Lidt senere, når vi skal snakke omkring handelsteorier, så vil vi også finde ud af, hvorfor nabolande eller lande, der har befolkninger med samme forbrugsmønster som det danske, er de lande, vi handler allermest med. Men om det lidt senere. Europæiske lande er altså de lande, som vi primært sælger vores produkter til og køber vores importprodukter fra. Tyskland er det største marked, både med hensyn til eksport og med hensyn til import. Men det vi kan se igennem de senere par år, det er Østeuropa, specielt efter murens og kommunismens fald, har fået en større betydning. Specielt også efter, at de her østeuropæiske lande er blevet medlem af EU. Det er jo frihandelsområdet. Asien har også fået en meget større betydning gennem de sidste 10-15 år, specielt med hensyn til import af for eksempel elektronik- og tekstilprodukter. Det var så meget kort omkring de vigtigste handelspartnere i forhold til Danmark. Hvis vi dykker lidt ned og ser på de vigtigste eksportvarer fra dansk side, det vil sige, hvad for nogle produkter, der er vigtige for Danmark, når vi snakker eksport, så kan vi se et meget sjovt billede. Faktisk så kommer det måske bag på langt de fleste af, olie er den vigtigste eksportvare, Danmark har. I 2007 eksporterede Danmark for 22,3 milliarder kroner olie. Der er langt ned til andenpladsen. Det er lægemidler, det er det også på fjerdepladsen, med omkring 16-17 milliarder kroner. Vindmøller er også en god eksportvare for Danmark, ligesom svinekød og skinke og forskellige ting. Høreapparater er også en god eksportvare for Danmark. Men det er altså olie, som var den i 2007 den vigtigste eksportvare. Spørgsmålet er så, om der kan være den samme, hvad skal man sige, differentiering i de forskellige eksportvarer fra Grønlands side. Der er det jo primært fiskeri og fangst, men det kunne også være, at der var nogle andre eksportprodukter fra Grønland, som man kunne gøre sig økonomisk afhængig af. Danmarks styrkeområder, blandt andet fødevarer, vindmøller og medicin, har mere karakter af at være nødvendighedsvarer, som der er en stabil efterspørgsel efter, også i krisetider. Danmarks eksport er altså ikke følsom over for op- og nedture i verdensøkonomien, står der i bogen. Med andre ord, mange af de eksportprodukter, som Danmark eksporterer, er nødvendighedsvarer, og altså eksportvarer, som de forskellige lande rundt omkring os har brug for ligegyldigt, om det går godt eller skidt økonomisk. Naturligvis så kan man godt mærke det på den danske eksport, hvis for eksempel Tyskland er inde i en lavkonjunktur eller en decideret recession. Jo dårligere det går for den tyske økonomi, jo dårligere vil man også kunne aflæse det på den danske eksportbalance. Altså jo færre eksportprodukter og jo færre omsætning er der med hensyn til eksporten til Tyskland. Hvis det går dårligt med vores handelspartner, så kan vi straks se det på vores egen eksport. Et lille snapshot af den årlige procentvise mængdestigning i dansk eksport af varer og tjenester fra 80 til 2008. En udmærket og jævn og pæn stigning årligt. En god årlig mængdestigning. Dog lige i 2003 var der en negativ procentvis stigning, og det kan primært eller hovedsageligt aflæses på baggrund af IT-boblen, som skete i starten af 2000. Udover hvordan det går rundt omkring i verden, finanskrisen er muligvis ved at aftage, så er der selvfølgelig også andre
faktorer, der påvirker vores udenrigshandel. Den udenlandske efterspørgsel er selvfølgelig meget, meget vigtig. Hvis det går godt økonomisk i de lande, vi handler meget med, så kan vi eksportere rigtig mange produkter. Omvendt, hvis det går dårligt økonomisk, lavkonjunktur i de lande, vi handler med, så kan den udenlandske efterspørgsel selvfølgelig falde, og vi vil eksportere færre produkter. Den indlandske efterspørgsel kan man også sige påvirker vores handel med andre lande. Hvis danskere helt generelt efterspørger nogle eksportprodukter i stigende grad, så vil virksomhederne måske hellere sælge det til det danske marked i stedet for at eksportere det til andre lande. Konkurrenceevnen er selvfølgelig vital. Vi kommer ind på konkurrenceevnen lidt senere, men det siger naturligvis sig selv, at jo højere løn for eksempel en dansk virksomhed skal betale til sine ansatte, jo dyrere bliver produktet i sidste ende. Og jo dyrere produkterne er, jo sværere kan det være at eksportere det. Konkurrenceevnen handler altså meget groft sagt omkring virksomhedernes evne til at konkurrere med internationale konkurrenter. Jo bedre konkurrenceevne vores virksomheder har, jo større mulighed er der for at eksportere til de lande, vi eksporterer til.